Jeg vidste, hvordan det er, at man differentierer f af x i anden. Jeg ved, at f af x i anden er det samme som f af x gange f af x. Og da det er et gangestykke, så ved jeg, at når jeg skal differentiere to funktioner med hinanden, gange med hinanden, skal jeg bruge en formel, som hedder f gange med g, parentes, mærke af x er lige med f mærke af x gange med g af x plus f af x gange g mærke af x. Og så er det så, nu vil jeg så differentiere det her. Og det gør jeg ved at sige f mærke af x gange f mærke af x. Det er det samme som f gange med f mærke af x. Og nu kan jeg så det her ind i en formel, som kommer til at så hedde f mærke af x gange med f af x plus f af x gange med f mærke af x. Og det laves op til, eller det bliver altså til 2, fordi der er 2 af dem, og så er det så f mærke af x gange med f af x. Og nu har jeg så vist, hvordan det er, at man differentierer f af x i anden. Hej Rune, jeg vil gerne vise, hvordan det er, at man differentierer f af x i tredje. F af x i tredje er nøjagtigt det samme som f af x gange med f af x gange med f af x. Men det her, det er også det samme som f af x i anden gange med f af x. Og jeg kan se, at det her det er sammen det her, og det er det gangestykke. Så skal jeg bruge en formel, som vi har lært, som der hedder f gange g, parentes, mærke af x, er lige med f mærke af x gange med g af x plus f af x gange med g mærke af x. Jeg vil nu gerne definere, hvordan jeg kan finde ud af det, altså hvad det skal overskue. Men først er jeg nødt til at differentiere det her. Og det her, det er det samme. F mærke af x i anden gange med f af x er det samme som f i anden gange med f, parentes, mærke af x. Og det vil sige, at der finder bare lige et mærke der. I hvert fald. Og du kan se, at det der, det ligner utrolig meget det her. Så, det der, det kan jeg også snitte mig til lidt, så jeg siger, at jeg definerer, altså med f af x. Men hvad er det? Det kan vi se her. Det er f af x i anden. Og f mærke af x. Men det er jo så den, der er rendt ud i den sidste opgave, hvor der altså blev 2 af f mærke af x x gange med f af x. Og med g, så er det sådan noget af x. Det er jo så f af x. Og så hvis der skal differentiere, altså g mærke af x, det bliver så f mærke af x. Og nu kan vi så det i formel, så vi kommer til at hedde
F mærket x, det er den her, det er 2. F mærket x gange med f af x gange med, så er det så der med der, g med hernede, det er så f af x, plus, så er det så f af x, det her, det er f af x gange, gange med g mærke x med f mærke x. Og det vil jeg så gerne reducere nu. Og jeg kan se, at de to der ligner utrolig meget hinanden. Så dem kan jeg sætte op. Så dem kan jeg så sætte sammen. Det er 2 f mærke af x gange f af x igen plus f af x igen gange med f mærke af x. Nu har jeg to led, så der ligner utrolig meget hinanden herfra og herovre. Men jeg kan se, at der er 2 sæt foran og plus. Det vil sige, at jeg kan lægge ud som det bliver 3 f mærke af x gange f af x igen. Så nu har jeg differentieret f af x tredje